venstrebenspiller. Det ser vi også lige på afslutningen her, selvom han altså ligger på højre kant. Det er sådan lidt ligesom Messi. Ja, hurtige fødder, og selvfølgelig har han fordelen der at kunne trække ind i banen her og komme til 1-2 kombinationer. Sastre ligger inde midt i feltet og laver en god ting. Rigtig god der. Dos Santos, og det er et fremragende mål her af den nye mand, mexikaneren. 2 hurtige træk og et meget, meget giftigt hug med venstrebenet i det lange hjørne uden overhovedet mulighed, må man sige, for Steffen Rasmussen. Det er ikke fortjent, men det er et flot mål. Det er et fantastisk mål, og vi har ligesom annonceret her en verdensstjerne, der er på vej. Det er en god dribling, han laver. Jesper Sørensen, venstreback, har kun oplevet ham gå ind i banen. Det han laver her, det er selvfølgelig en forandring. Bum, så går han ind gennem benene, tror jeg, eller i hvert fald tæt på, og så hårdt op i det lange hjørne. Der kommer den. Og en meget skarp dribling, den der. Forbi Jesper Sørensens højre ben. Det altså går til ham. Nu skal det hurtigt blive 2-0. Det bliver Steffen Rasmussen for reageret tidsnok. Et fint løb, han laver her i Izquierdo. Han ikke alene holder tempoet, men han får også sat lidt mere fart på sit løb. Således at AGF'erne ikke kommer tæt nok ind. Der skal jo sætte sin tackling ind, det er der ingen tvivl om. Vi prikker videre til Izquierdo. Det kan godt blive til et mål, det der. Den er svær. En heldig lidt af slagsen, men 2-0. Og samtidig ligger 2 Barcelona-spillere, både Izquierdo, som altså er målscoren her. Og så også nummer 21, Sito, og ham, der har slået sig mest. Ja, det er Frederik Krabbe, der kommer langt ind der, rammer modspilleren. Og Izquierdo er selvfølgelig heldig her, at tacklingen bliver en halv. Gudjonsson her. Og spiller den godt videre til Jolie, og så bliver det 3. Nej, det gør det. En telefonboks, men her på se her over til sit højre ben, og så ligger den millimeter præcist lige forbi tåspidsen der. Og ja, og Gudjonsson får en bold at arbejde med, der kan give en scoring. Ja, godt spillet, men også lidt uoverensstemmelse i kommunikationen der i AGF-forsvaret. Men vi trækker offside. Vi fik Lester påskrevet, hvordan han skulle bevæge sig. Gudjonsson. Det er godt lavet, det er islændingen. Rigtig godt den der. Og så er de tæt på selv. Det er jo Gudjonsson, se her. Lille hofte, det kommer godt fri, sparker med det samme meget hurtigt med venstre. Ja, det er Andreas Schulz, der er uheldig på den. Andreas Schulz, som ellers er inde der. Jeg synes det jo ikke. Jeg synes hele bolden skal være inde. Se en lille kropsfinte der. Og så en god redning af Morten Hygaard. Men der, får ikke kigget på bolden. Og det er problemet. Kigger altid på bolden. Den er inde. Det er så jo. Det er Motta, der går til bolden. Og Morten Hygaard, der redder glimmerne til hjørnespark. I feltet Jolie og Gudjonsson. Det bliver Jolie og Jolie. Og så videre til Sito. Og lige nu tyder det på, at AGF slipper bedre for det her end i sidste sæson, hvor de jo altså tabte med 4-0. Men det er en rigtig god aflevering igen.